God dag sammen og velkommen til en Minecraft plug-in tutorial. Det har været længe siden, at jeg har lavet en Minecraft plug-in tutorial. Jeg ved ikke rigtig hvorfor jeg mistede bare lysten til det. Men der er stadig folk der skriver på mine videoer, der er stadig folk der ser min plug-in tutorial. Så jeg ved at jeg tænkte, ved du hvad, skal vi ikke bare fortsætte på at lave det? Fordi hvis I synes det er nødvendigt at have det, så synes jeg det er godt. Men i hvert fald i dag skal vi snakke om pluginet Signed Ranks Plus. Lige nu der har jeg det på en server, der kører på 1.12.2. Serveren den har jeg ikke fået opdateret endnu. Men jeg vil sige, at pluginet, selvom det ikke har været opdateret før i sidst blev opdateret 2014, og vi har 2018 nu, så virker det stadigvæk på 1.12.2. Og det er jeg virkelig imponeret over, at det gør noget. Så ja, jeg vil lige lave det på det her plugin her, fordi at, det er plugin, jeg har brugt rigtig meget før i tiden, inden jeg brugte Chess Command, så brugte jeg det her til nogle forskellige ting. Og hvad du kan med det her. Jeg vil nok sige, hvis det her ikke virker på 1.13.2, så vil jeg foreslå at bruge Server Science i stedet for du kan stort set det samme med Server Science, men det er det til folk, der ikke rigtig lige kan sætte sig ind i Server Science, fordi det kan godt være lidt mere avanceret. Men kort sagt her, der kan du lave nogle forskellige skilte. Du kan lave en promote, hvor du ligesom promoter folk i grupper til næste rank, og kan du også tjekke, hvorfor et rank du skal have for at kunne promote. Så kan du give permission, hvor folk kan købe permission for så mange penge. Prefix kan man også godt, hvor man kan købe et eller andet, der hedder gangster eller sådan noget, fordi man har rigtig mange penge eller millionær. Og det samme med suffix, det er jo bare det samme på den anden side af det, ikke? Så har man XP Bank, hvor du kan, ja, det siger det sig selv, står XP. Og så kan du også lave shop, hvor du kan sælge, hvor folk kan sælge item til each other ved hjælp af AdSign. Så det har en del funktioner, men jeg har for det meste bare brugt promote. Fordi jeg synes bare, for nogle folk, de vil gerne have, det var mest der havde en printer, de vil gerne have det fysiske. I stedet for bare at have det i slash eller en command, og så det her plugin her, det var perfekt. Så men man kan også selv, du kan se her, programmable signs, altså du kan selv lave din egen signs. Og du kan bruge nogle lidt forskellige typer her, som examples her. Så der har du promote, inherit, prefix, suffix. Og her der kan det fx være promote, der kan det være builder, inherit, der kan det være kit. Prefix kan være admin, og suffix kan være det der. Ikke? Og så kan du også, hvad det skal koste, om det skal koste $15, eller skal det koste XP, eller level i stedet for i XP. Requirement at du skal have 10 XP, at der går 3 dage imellem, eller hvorfor rank du skal have. Der er sådan lidt nogle forskellige requirements og sådan noget der. Så. Og jamen, som sagt, det er compatible med andre plugins, med Vault og Group Manager, og jamen, der er en del plugin, man kan bruge i det her system her. Men der står der også her med beskrivelse, hvis man gerne vil mere gå ind på det. Men jeg vil bare gerne lige vise jer, hvordan det virker. Jeg tror bare, vi tager en prefix på suffix, det er endnu meningen at begge to, og så tager vi lige promote. Så nu går vi ind på min server her. Og så har jeg sign, det er det eneste, jeg skal bruge. Så kan du faktisk, og hvis du ikke kan huske, hvad din gruppe hedder, så hvis du bare skriver promote, så kommer du faktisk ned i chatten med alle de ranks, du har på din server. Så lige nu laver vi lige mig om til en borger, fordi jeg har et rank over dem. Og det hedder sådan en borger, finder du, det hedder Art Donator Kæde Borger Pro Borger, nej. Lovlydig borger. Promote lovlydig borger. Lad os sige, hvad skal det koste? $10? Nej, ikke nu. $10, og man skal have borger rank for at købe det. Så skulle det gerne virke. Så hvis vi lige prøver at lave mig om til 20 i stedet for. Så kan I... jeg skriver mit navn. Så kan vi lige se, hvis jeg højreklikker, så skal du har ikke gruppen. Altså, jeg har ikke gruppen borger. Og det er jo sådan... ja. Hvis vi så lige laver mig over til borger igen, så slam $10.
så ryger jeg lige derovre i. Så kan I se, at jeg har det her nede i chatten nu. Og det samme er det jo med, hvad er det næste, vi vil tage? Vi vil tage prefix, ikke også? Yep. Nå. Så skal jeg huske prefix. Prefix. Og så ikke tager meget fejl, så skal det være. Hvad var det, det var på det her, ikke også? Den lignende skal være. Jo. Prefix er så der i admin. Koster $10 igen. Og det kræver ikke noget. Sådan der. Bum. Så kan I se, så har jeg fået prefixet admin. Yeah. Så det er faktisk sådan stort set det plugin, det går ud på. Som sagt, jeg har brugt det mest til promote. Men som jeg også sagde før, man kan også vælge at bruge server science. Det skal jeg nok lave en tutorial på et tidspunkt. Det har, som vi kan se, bare ved at skrive det hernede. Så har det mange fede ting. Der har nogle cooldowns, du kan lave nogle permissions til det, du kan have flere commands eller hvad. Men jeg skal nok lave det på et tidspunkt. Så, men nu viser jeg bare det her, fordi jeg kan også godt lide det, fordi det er så enkelt. Altså, I kan se, det kræver ikke særlig meget for mig lige at gøre det, jeg gjorde det her, vel. Så, men jeg håber, at I lød min lille plugin tutorial. Jeg ved godt, den ikke var så lang, men ja, sådan er det nogle gange med nogle plugins. Og jeg vil lægge et link i beskrivelsen til, hvor I kan downloade den her. Og så vil jeg bare sige, at vi ses i min næste video på et tidspunkt. Husk som altid at lige like og subscribe. Og hvis du godt kan lide at spille Minecraft, så join lige min server. Det var en lille ekstra reklame på serveren der. Så vi ses derude. I må hygge jer. Ja.